What up boys, velkommen tilbage til endnu mere kokkerne af Premier League. Har du, ligesom jeg, også en lille penge, så kan du købe billige og sikre FIFA 23 coins på fifacoin.com. Der er link til hjemmesiden i beskrivelsen. De har startet opvarmningen til Black Friday, hvilket vil sige, at der er endnu flere penge at spare end normalt. Husk at bruge rabatkoden Krause for at få 5% rabat. Alle køb er på eget ansvar. Så ja, vi er tilbage igen, og hvis vi tager et kig på skærmen, så kan I faktisk se, at jamen, vi er stadig i januar. Det vil sige, at der er stadig januar transfervindue, og det har jeg slet ikke fået udnyttet indtil videre. Det er for dårligt. Derfor har jeg tænkt, at vi skal lige kigge på lidt forskellige spillere i dag. Så jeg har kigget på to spillere, jeg virkelig, virkelig, virkelig godt gad at signe. Og det er altså de her to spillere her, mine damer og herrer. Jeg har længe sagt, altså joket med, at Sterling spiller basically alle vores kampe, fordi han er vores eneste sådan rigtige venstre kant. Så derfor tænker jeg, det er oplagt at prøve at kigge på enten en Cody Gakpo eller en Rafael Leao. Gakpo mener jeg, at jeg kiggede på i starten af karrieren, hvor vi ikke fik hentet ham til klubben. Leao kan jeg ikke huske, om jeg kiggede på, men begge to er spillere, jeg vanvittigt godt gad at have til klubben i hvert fald. Spørgsmålet er bare, hvem man vælger. Begge to synes jeg kunne være mega blæret. Altså begge to er jo super dygtige og kan potentielt også blive virkelig gode i fremtiden. Jeg tænker i hvert fald, vi kan jo lige starte med at kigge på Rafael Leao. Så vi kan se, det er ja, der er foreslået af vores ja, jeg ved ikke hvad det er, men det står der i midten, at deres pris er 70 millioner pund, men det kan være, at jeg stadig kan lande handle, hvis jeg byder ca. 56 mil. Jeg har det sådan lidt, skal vi ikke bare prøve at lave sådan en god deal, hvor vi starter med at byde byde 56 mil, og så går vi over 70 mil. Jeg tænker, at den er sådan ret lige til. Altså jeg har det sådan lidt, vi skal sgu bare have fat på ham. Og så har vi nemlig Cody Gakpo på bagefter. Okay, shit. Wait, what? Vi kan faktisk se, at Milan, AC Milan faktisk har budt på ham. Jamen, det er perfekt. Så henter vi Leao, de så han har Gakpo på. Big ups, det gør vi. Og så må PSV så, hvem skal de så have? De kan få FIFA-mat op foran. Let's go, vi sender FIFA-mat til PSV. Ja, lad os få uddelegeret et købstilbud her. Skal vi bare køre samme strategi? Altså, vi har så mange penge. Fik relativt til at lyde sådan. Svømmer bare i penge. Men bro, vi har fucking mange penge, så I mean, lad os da bare gøre det. Ja, yeah, vi kan netop lige præcis se det her. Bro, Milan, det er faktisk virkelig sjovt, at det er Milan, der henter en venstre kant, lige efter jeg har sendt et bud afsted til Milans egen nuværende venstre kant. Det kan ikke være tilfældigt. De har forberedt sig, jeg skal love for. Man kan faktisk se, ja, altså de skriver jo basically, at de forhandler. Men det er bare sådan lidt, jeg har jo budt mere end det her, så vi burde vel potentielt lande ham, hvis det skal gå rent skarp i pris, right? Oh, vi kan faktisk se det her. Oh my days, okay. Vi er nødt til enighed om købet af Gakpo. Problemet er her, igen, de forhandler os med Leao, men vi har ikke fået svar på Leao, og jeg gad egentlig godt se, om man kunne få begge, altså eller ikke se, om man kunne få begge to, altså fordi vi skal have begge to, men man prøver at forhandle med begge to, bare for at se, så kan jeg tage beslutningen der. Så er det et sats at vente? Er det et sats at vente? Det tror jeg, det er. Jeg ved det ikke. Vi prøver lige at give det lige en time mere. Vi springer lige en time mere frem, og så tager vi den derfra. Please. Ikke et eller andet, shenanigans. Vi har fået, Jesus Christ, okay. Vi har fået, vi kunne ikke nå til enighed om kontraktforholdene vedrørende købet af, vores bud var for lavt, indledende bud var for lavt, og de vil ikke handle videre. Well, først og fremmest har vi lige fået, okay, Brogia er bare sådan sygt eftertragtet. What the fuck, nej, vi vil ikke, vi skal beholde Brogia. Lad være med at komme og tro, I kan få Brogia, men så er de jo oplagt. Så skal vi jo bare have Gakpo. Nu er det all in på Gakpo lige pludselig, right? Vi accepterer budet, og vi skal ind og forhandle en kontrakt med ham, og det kan kun gå for langsomt nu. Så vi kan se, at han vil gerne have en rotationsrolle. Passer mig perfekt. Jeg var nemlig bange for, at han ville være sådan, jeg skal være stjernespilleren. Bare sådan lidt, hold kæft, Gakpo. Vi har en så Sterling, Raheem the Dream, så du skal være rotationsspiller. Det holder vi ham også på so far. Han vil have en kontrakt på 5 år, bro. Yeah, take all my cash, take all my money. Det hele, ja tak. Ingen årsag, ingen frikøbsklausul. Det er musik i mine ører konstant. Ja tak, hvad er det næste, I vil sige? En løn på 1 mil om ugen? Nej, godt, fordi så havde det været direkte ud af døren. Men, de vil have 92.000, det er mange penge, men to be fair, det er også en stor klub, han skifter til. De vil have en transferbonus, jeg er sådan lidt på det punkt. Bro, se vores budget. Vi har lært dig mange penge. Vi fucking gør det. Og vi har altså hermed signet måske et af de største talenter i verden, PT. Et af de mest spændende talenter. Som faktisk ser ud til at måske skifte til United i virkeligheden. Det er sådan en helt anden snak, men spændende.
Mine damer og herrer, Cody Gakpo, he is in the club. Og med det, mine damer og herrer, så kan vi også se her, vi har den sidste time i transfervinduet. Jeg har ikke lavet noget siden købet af Gakpo. Der har været en del bud, vi har fået bud på både Kovacic, vi har fået bud på, hvad fanden har vi ellers, på Broja, der er stadigvæk, der er strømmet ind med transfertilbud på ham. Jeg forstår stadig ikke, hvorfor. Slonina, vores fjerde mål, men er det vel næsten, var der en, der forsøgte, en klub, der forsøgte at hente os. Og også Conor Gallagher forsøgte Atletico Madrid af alle klubber at hente, så ja. Men jeg tror meget hårdt og konkret, vi kan konstatere, at det var det for transfervinduet. Så vi fik lige en lille bitte smule business. Vi fik altså hentet Cody Gakpo til klubben. Og mine damer her, de gode nyheder, de fortsætter. Jeg har nærmest ikke glemt, at ham her fucking eksisterede. Men Fakir, det skulle da ikke ham fra. Det skulle da ham fra Vejle, som skiftede til Stuttgart. Hvor fanden spiller han ikke nu? Det er en anden snak. Det var Fakir, jeg mente. Han er selvfølgelig klar igen til at genoptræne sin træning. Oh yes. Hvor det fucking vigtigt. Og selvfølgelig der er altid risiko for, at han kan forværre sin skade, hvis han spiller for tidligt eller i for lang tid. Så vi skal selvfølgelig sådan lidt stille og roligt ease him back in. Men fuck, det bliver nice bare at få ham tilbage. Det glæder jeg mig sindssygt meget til. Og noget jeg glæder mig til, det er, at den næste kamp vi skal spille, det er mod Arsenal, som ligger på sølv 35 point. Ikke en lige så god sæson de har gang i her i den her karriere. Sammenlignet med i virkeligheden, der er det faktisk lidt vendt om på det. Der er faktisk Chelsea, der fucking lort af Arsenal, der fører lige igen. Det er en helt anden snak, som jeg helt sikkert brugte for lang tid på. Lad os bare komme ind og få sat en holdopstilling. Og jeg ser faktisk ikke nogen anden årsag til ikke bare at starte den allerstærkeste startopstilling, som vi har. Som ser således ud her, mine damer og herrer. Vi kører først og fremmest med Mendy på kassen, Reece James, Koulibaly, Kimpembe og Chilwell med i forsvaret. Vi kører med Kovacic, Kanté, Havertz på midtbanen og oppe foran, som altid, de tre trofaste op foran, det er Dembélé, CR7 og Raheem Sterling. Jørgen Spark til Arsenal. Første chance i kampen her, og allerede tidligt, at Mendy han skal ud og lave en redning. Ja tak, så er vi løbet her, og Havertz var faktisk også i en rigtig god position, men vi løber alligevel. Indlægsmuligheder, please, en eller anden. Vi sætter ham, okay. Spiller den ind der til Ronaldo. Afslutningen. Åh, det er tæt på, vi kan få returen. Vi har den nu. Har den her. Og come on, Kovacic. Havertz til venstre skøjten. Og sparker den ud af stadion. Okay. Det er godt spillet. Det er virkelig godt spillet. Vi kan ikke få lukket af for ham. Oh my god, han hamrer den op på overlæggeren. Og med det, mine damer og herrer, 0-0 fløjtes der til her 0-0 som sagt ved halvlejen, og en kamp, hvor jeg føler faktisk, at vi bliver sat på prøve her. Arsenal spiller virkelig godt, altså meget direkte, kan godt lide den måde, de spiller på. Selvfølgelig må de gerne lade være med at spille så godt, men stadigvæk 0-0 ved halvlejen. Jeg føler stadig godt, at vi kan vinde den her. Åh, det er for nemt. Det er for nemt, han bliver sat der. Ja, der kommer ikke rigtig nogen ud, men han må klare den selv. Det gør han sådan set også. Fair play, man. Smukt. Come on. Ronaldo får den her. Spiller den igen. Havertz. Sterling. Havertz igen. Lad os prøve udsidesparket. Hvorfor ikke? Okay. Og videre. Ja, tak. Ja, tak. Hvem har vi? Oh my god, Sterling. Han har den endnu. Please. Vi fucking gør det, hvor det fucking vigtigt det der, bro. Om det er fortjent, det ved jeg sådan set ikke helt. Vi har simpelthen været på hele kampen med ham, med Ronaldo selvfølgelig. Søg the goat. Fuck, det var cringe sagt det der. Det var sådan en rigtig give me the crown moment, vi havde lige der. Men faktum er, at vi scorer til 1-0, og det er fucking vigtigt. Meget, meget heldig. Sterling, der knokler sig igennem for at sende afslutningen afsted, og så lander den også lige til, at Ronaldo kan hætte den ind over 2 Arsenal-spillere. Altså, det er meget heldigt mål, men prøv at høre, vi fucking tager det, og det betyder også, at vi samtidig kan få lavet nogle udskiftninger, så lad os lige få kigget på det, fordi jeg har jo netop taget gang på med mine damer her. Ja tak, lad os da gøre det. Han har ikke rigtig match fitness, han mangler lidt skarphed, men fucking lad os da smide ham ind, lad os kaste ham for ulvene. Stamford Bridge debut foran her mod Arsenal, og vi kan samtidig lige få smidt en Aubameyang ind, og måske kunne vi også lige få smidt en Zakaria ind. Gakpo, ja, fantastisk god første aktion til Havertz her, rigtig godt løb han tager, og Aubameyang, jeg troede egentlig, jeg godt kunne have lagt den ind til ham der, at jeg skulle måske bare have afsluttet selv.
Arsenal også. Det er rigtig godt lavet, og selvfølgelig... Åh, fuck off, at de ikke går op og gør det her lige bagefter. Jeg har haft en gigantisk chance til at lukke kampen. Og igen, det er det der klassiske, som nogle gange er lidt irriterende, når man spiller karrieremode. Der er nogle gange det der moment, hvor specielt hvis man er foran, så kan man godt se, at der lige bliver skruet lidt op for, for sværhedsgraden, basically. Altså modstanderen spiller bare bedre, når man er foran 1-0. Jeg føler ofte, at det sker i hvert fald. Det sker i rigtig mange kampe. Og der er ikke så meget at gøre ved det. Som sagt, jeg skulle have lukket kampen før. Så det der, det får været pisse fucking irriterende, den der går ind, men der er ikke så meget at gøre ved det. Ui, der er faktisk en god mulighed for et eller andet her. Reece James. Ja tak. Jo, ved du hvad, vi har ham sgu endnu. Gakpo. Sætter fart her. Gakpo. Hvem har vi inden foran? Oh my days. Det var igen en god mulighed. Kan vi vinde den der? Det kan vi, men... Oh, nej, nu skal vi passe på, vi ikke... Okay, nej, vi havde mulighed der. Come on, man. Vi får 1-1 mod Arsenal her. Tag betragtning af modstanden, vi møder. Det er selvfølgelig ikke et dårligt resultat som sådan, men... Åh, hvor er det en irriterende måde, det sker på det her. Det synes jeg godt nok, for at være helt ærlig. Det var ikke ufortjent som sådan. Arsenal havde nogle virkelig gode chancer. Det, der pisser mig lidt af, det er bare, at vi har føringen og kan lukke kampen. Og ja, så får de så et mål lige bagefter. Hvor I lige laver den der klassiske, skruer lige op for niveauet en gang. Så det er ikke så meget at gøre ved. Som sagt, det er min egen skyld. Jeg skal gøre det bedre der, men 1-1 mod Arsenal, som sagt, det er heller ikke noget, man skal gå hjem og græde over i hvert fald. Og mine damer og herrer, vi springer direkte videre til den første 8-delsfinale kamp i Champions League. Selvfølgelig, som I ved, vi gik videre, og det var, så vidt jeg ved, faktisk kun som toer. Vi fuckede jo lidt op der med at smide det hele til sidst. Så vi skal møde Juventus, stærk modstander, men stadig også en, man kigger og tænker, det er overkommeligt, er det ikke? Så ja, første kamp, det er hjemme på Stamford Bridge, så lad os bare komme ind og få sat en halvopstilling. Og for hvad her, det er ikke engang for at være nederen eller noget, men jeg føler ærligt, det er så godt, vi bare kan køre samme stærke holdopstilling. Selvfølgelig, den eneste ændring bliver Kepa på kassen, for ellers så hedder det bare igen Reece James, Koulibaly, Kimpembe, Chilwell ned i forsvaret, Kovacic, Kanté, Havertz midtbanen, Ronaldo, Dembélé, Sterling op foran, og det gør jeg simpelthen den årsag, at jeg føler som sagt, der var mange gode takter mod Arsenal, altså Ronaldo scorede, Havertz synes jeg spiller en fin kamp, så jeg har ikke lyst til at ændre på sådan sygt meget af det. Jeg har igen Gakpo med på bænken, for jeg synes faktisk, han gjorde et fint indhop, men ja, jeg tænker stadigvæk, det er det absolut bedste, vi kan gøre det her. Som sagt, Kepa er, fordi det er, ja, vi stiller med, hvad kan man sige, keeper. Vi stiller med reservekeeperen Kepa i cupturneringen, der har gjort i alle cupkampe. Og det gælder altså også, selvom vi går langt til Champions League og vinder og skal til finalen og alt muligt, så kommer han til at stå alle kampe. Sådan bliver det bare. Smukt. Havertz der, det er godt løb. Han tager faktisk. Kan lige chip keeper dengang. Det er frækt. Det er eddermame frækt. Jeg tænkte, kan vide, om han går ud i den. Jeg tror ikke, det havde været bedre at prøve bare at hakke til den direkte. Frækt chip. Desværre er det overlæggeren, der tager den. Ja, det er en god mulighed, de får her. Skal ind og lukke af for ham, for vi ikke rigtig gjort det rigtig gode ting, han laver der. Og men de der også disker op med en rigtig, rigtig fin redning. Lige præcis. Havertz får den her. Dembélé. Hvem har vi inden foran? Vi har faktisk en Ronaldo, som... Jeg ved ikke, den landede åbenbart overhovedet ikke, når han er ham der. Det er lige nærmest et skud på mål. Og således bliver der faktisk også lige bagefter den chance fløjtet til halvleg. En halvleg, hvor jeg egentlig føler, at det er os, der viser det meste. Juventus kommer ikke frem til sådan det superstore over lige den ene gode mulighed, de havde der. Ellers er det klart også, der er sådan det mest truende hold på banen. God bold imellem, hvad hedder det, kæderne her. Raheem Sterling. Chilwell er med. Ronaldo får den her. Hvem har vi der? Der har vi Havertz. Den her gang. Hvorfor chipper jeg bolden? Jeg kommer til at trykke chip, og det er det dummeste, jeg har gjort. Før den første chance, jeg havde ved en overlægger, var det meningen. Der tror jeg går i panik. Jeg skal simpelthen lære at være mere kynisk inden for en mål. Det går ikke at spille sådan nogle chancer der. Det var håbløst, det der. Det er vigtigt. Rigtig, rigtig godt vundet det her. Og så er Dembélé også ret vendt. Masser af fart i fødderne. Og så skal der bare komme nogle gode løb ind foran. Kommer der her måske. Ronaldo. Oh my god. Den ligger næsten lige for fødderne af ham. Forsvarsspilleren kommer ned i aller sidste øjeblik. Vi har den endnu her. Ronaldo.
laver en lille dragbag her, lægger den til, hvad der skulle have været Sterling, Harvard får den i stedet for, den her gang prøver afslutningen selv, og den lander. Det går vind, det går fucking ind, det er det heldigste mål, jeg nogensinde har gjort det der. Hold kæft, hvor var det heldigt. Ronaldo igen, der får foræret en basilis, som han gjorde mod Arsenal. Og jeg vil så sige til gengæld her, er det fuldt ud fortjent. Altså, vi presser så hårdt på, og det er så ikke tilfældigt. Jeg ved godt, man siger det der med om marginaler og sådan noget, men vi opsøger også heldet. Vi opsøger heldet. Gang på gang er vi troende, som jeg også sagde, vi var i første halvleg, og det er det samme her. Og den her gang, der igen, skal der lidt held til. Meget held til faktisk, men vi tager det da. Og samtidig kunne vi da også godt lige få lavet nogle udskiftninger. Så, hvad skal vi gøre? Skal vi ikke bare prøve en gag på igen? Skal vi ikke bare gøre den god gamle days? Why not? Han gjorde det sgu så fint før, synes jeg. Så lad os da bare få sat ham ind igen. Og måske en Denzel Dumfries. Vi kunne køre den her gang også en Mason Mount. Har vi flere udskiftninger tilbage? Vi har vel egentlig... Ja, det har vi jo faktisk. Vi kan køre en Thiago Silva i stedet for Koulibaly. Og så bliver det også bare det. Ja, han er faktisk lidt alene her, Ronaldo. Hvem kommer ind foran og hjælper? Ikke nogen. Der kommer en gag på der. Ligger når til højre skøjten. Gag på. Oh, my fucking days. Han får en drømmedebut. Han får en fucking drømmedebut. Gag på. Eller, well, nej, det er faktisk ikke hans debut. Fuck, det er området. Det er området. Arsenal. Well, det er en drømme Champions League debut for Gakpo. Ligger den lige over til højre skøjten. Og jeg sagde det også før, han spiller en god kamp mod Arsenal. Han kommer også ind her og ikke lukker kampen, fordi der er jo selvfølgelig et returopgør. Men stadigvæk giver os et endnu bedre udgangspunkt end 1-0 var i hvert fald. Det er fornuftigt det her. Og igen masser af plads. Masser af plads her. Gakpo ligger den ind til Mason Mount. Og så skal der altså også lukkes og slukkes. Powershottet gør det til 3-0. Oh my days, en anden halvleg, vi formår at få spillet her. Den her gang, der er altså ikke nogen dumme fejl. Ikke noget med, at I er lige skruet op for niveauet en gang. Nej, fuck off. 3-0 her, og jeg vil faktisk også sige, det er nærmest så godt et udgangspunkt, som man overhovedet kunne have drømt om inden. Altså det her, det er fantastisk. Og således bliver der altså også fløjtet af kort tid efter, at vi skruer til 3-0. Og jeg vil også sige, igen som jeg sagde lige før, det kan næsten ikke blive bedre. Altså selvfølgelig, man skal ikke sælge skinnet før bjørnen er skudt. Der er en hel kamp på 90 minutter, der venter os endnu. Men det er svært at se at smide den her i hvert fald. Men venter vi laver en PSG? Man ved jo aldrig. Eller en Barca. Der er mange muligheder. Jeg har sat så ikke på, at det er det, der skal i hvert fald. Men vi skal selvfølgelig stadig være... Hvad kan man sige? Vi skal stadig være på... Vi skal være vågne. Eller, jeg ved ikke, hvad fanden jeg prøver at sige. I ved, hvad jeg mener. Vi skal ikke tro, at vi er videre endnu i hvert fald. Men... En fortjent 3-0 sejr absolut her. Selvmålet Bremer, og så en base af både Gakpo og Mason Mount, samt Kai Havertz, der nok også er lidt ked af ikke at gå fra den kamp med en base. Men ja, Juventus havde en enkelt god chance, that's it. De havde intet ud over det. Well, vi er tilbage i Premier League. Vi kan se, at vi skal møde Newcastle. Et hold, der gør det godt i virkeligheden. De ligger dog på, hvad kan man sige, sølle 35 point indtil videre. Det er stadig fint, men det går ikke lige godt som virkeligheden. Så jeg satser på, at det her også... Gå hen og bliver 3 point til os. Og den starter, der potentielt skal skaffe os de 3 point, den lyder således her. En masse udskiftninger, som I hurtigt vil lægge mærke til, vi har, men de er på kassen. Vi kører Dumfries, Koulibaly, Kimpembe, Cucurella nede i forsvaret. På midtbanen kører vi Zakaria, Kanté og Mount. Og fronttrioen hedder den her gang Dembélé, Aubameyang og Raheem Sterling. Og jeg kommer til at simulere den her kamp, skal det lige siges. Åh, det er godt spillet af Newcastle. Fuck sake. Alexander Isak. Gør det til 1-0. Oj, så skal den altså også være der. Ja, tak. Pierre-Emerick Aubameyang udligner til 1-1. Stærkt afspillet forladet her. Og generelt vil jeg sige, anden halvleg af hvad jeg har set indtil videre simulationen. Eller simuleringen, eller whatever man kalder det. Så har vi faktisk spillet meget bedre, end vi gør i første halvleg. Så det er dejligt at se holdet lige steppe op lidt her. Og ja, der er spillet trods alt 63 minutter nu. Så jeg tænker, at... Jeg er lige ved at få lavet nogle udskiftninger, så vi kunne jo lige køre en Thiago Silva i stedet for Koulibaly. En gag på igen. Hvorfor ikke? Altså, han skal da bare have noget mere skaffet. Lad os gøre det. I stedet for Sterling. Og vi kunne også køre en Conor Gallagher. I stedet for Mount. Broja. I stedet for Aubameyang. Og Reece James. I stedet for Dumfries. Vi gør det. Oh my god, det er kæmpe chance. Cody. That's why he's the fucking goal, bro.
Oh my days, inciting han har været so far. Bro, han gik ind i første kamp mod Arsenal, gjorde et super fint indhop. Han går ind mod AC Milan. Vi skal lige være sikre på, selvfølgelig, okay, jeg skal lige sige, hvis Newcastle op og scorer, så er det pisse akkurat, at jeg sidder og har den her hele dialog her, men, eller monolog er det jo så, tænker jeg ikke, men ja. Altså mod Milan går ind og scorer, eller Juventus sagde det, undskyld, Juventus går ind og scorer, og der så går han altså også ind nu, skiftet ind efter lidt over en teamspil, og afgør kampen til 2-1 til os, og jeg skal altså også lige sige, jeg plejer jo sjovt nok kun, når jeg simulerer at tage altså highlights med, hvor der rent faktisk er mål. Jeg sidder ikke og tager alle de chancer med, der er, fordi det er sådan et whatever. Men altså, det kunne jeg lige så godt have gjort den her kamp. I kan se, vi har 9 skud, 3 gange så mange chancer som Newcastle, og vi har legit, altså de kæmpeste, skulle jeg sige, det kan man ikke sige, de største chancer, det er vildt friløb, altså vi havde en friløber på et tidspunkt med Conor Gallagher, der bare skal sparke den ind. Ja, det lignede, jeg ved ikke, det lignede på simuleringen skud over mål. Vi har generelt rigtig mange chancer. Så jeg synes, at vi fortjener at vinde den der kamp der. Og Cody Gakpo, altså remember the name, han har været en vanvittig signing so far. Går altså ind og afgør kampen til 2-1 her. Men mine damer og herrer, med det sagt, vi kan se, vi har faktisk, og jeg vidste ikke engang, det havde jeg slet ikke tænkt over det, vi har Carabao Cup finalen mod Crystal Palace. Jeg anede ikke, at det ville ende med, at det faktisk ville være allerede nu, vi skulle spille den kamp. Og derfor vil jeg også tillade mig at være en lille smule nederen. En lille smule nederen, fordi jeg tænker, vi holder her, og det gør vi også, fordi det har faktisk været en lidt længere episode anyways, for der har været det her med transfers og sådan noget her, så der har været lidt mere at se til. Jeg vil normalt gerne have spillet kampen, men jeg synes allerede, der er sket så meget i den her episode her, både selvfølgelig med ny signing, og bare hvor fucking godt han har klaret sig også, smadret Juve i Champions League under det finale og så videre, så jeg føler, at det er lidt synd, at der skal være, eller det lyder forkert at sige, men altså, så ender det med, at jeg spiller den her finale også, og så har vi bare en episode her, der bare er fyldt med action, og så har vi den næste episode, hvor der sikkert bare ikke sker en skid. Så vi gerne, når der allerede er sket så meget action, lige det lidt op, så i hvert fald er sikker på, at der også sker noget action i næste episode. Det kan være, det lyder lidt åndssvagt, men det giver mest mening for mig, så det er sådan, vi gør. Jeg beklager for jer, der selvfølgelig synes, det er nederen. I må vente. Lige, jeg kan faktisk sige så meget, at næste episode kommer på onsdag. Så I skal ikke vente lang tid. Så ja, med dem her, det var så det for den her episode her af Kongerne af Premier League. Og jeg sidder med et kæmpe smil på læben. Det er der god grund til, at det var en fed episode. Så ja, er der, jeg kan sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I nyder videoen her, så glem selvfølgelig at gå ned og smid like på den. Subscribe til det som jer. Og vi ses.